Ja, alle sammen, så er vi gået lige ved at være klar nu her. Så vil jeg og Rockets cheerleaders rigtig gerne byde jer velkommen til Danmarksmesterskabet i cheerleading 2016. Og det er bare fantastisk at være i energien og spændingen her i dag. Vi skal holde den helt frem til klokken 7. Ikke fordi I skal spare på jeres energi, men vi skal være sammen helt til klokken 19. Og jeg kommer til at styre slagets gang i dag. Jeg hedder Mikkel Kryger, og jeg ved absolut ikke særlig meget om cheerleading. Men det har jeg tænkt mig at finde ud af i dag. Jeg har glædet mig helt sindssygt meget til at være med i dag, til at være med til DM i cheerleading. Vi skal starte lige om et øjeblik. Der vil jeg bare lige fortælle en praktisk ting til folk, der står på gulvet hernede. Der kommer til at være cirka over 1000 cheerleaders, der lige om et øjeblik skal være hernede på gulvet i Brøndbyhallen. Så pas lige på, hvor I står. Hold lidt ud til siderne, så der er plads til alle sammen. Der bliver meget sort herinde i hallen lige om et øjeblik, så man skal måske også bare lige finde ud af, hvor man står, og lige, så man ikke træder nogen over tæerne og kommer til at stå et forkert sted. Godt. Det allerførste, der kommer til at ske i dag her til DM i cheerleading, det skal I gøre jer klar til lige nu. Det er nemlig vores helt store indmarch.
til Golden Angels Cheerleaders. Mine damer og herrer, drenge og piger, her kommer Jam Cheerleaders Aalborg. Ja, kom så Brøndbyhallen, vi har meget mere energi her. Det her det er altså også et af de helt store hold i dag her til DM i Cheerleading 2016. Jam Cheerleaders Aalborg. Jeg har også Jam Frederikshavn Cheerleaders. Altså både Jam Cheerleaders Aalborg, Jam Frederikshavn Cheerleaders. Ja, giv så lige Jam en varm velkomst på Brøndbyhallen. Sådan. Helt fantastisk energistemning. Tusind tak, Brøndbyhallen. Vi fortsætter lidt endnu. Vi skal præsentere det næste hold, som skal konkurrere til Danmarks mesterskab i Cheerleaders. Så rigtig godt imod Randers Cheerleaders. Det er jo Danmarks mesterskabet i Cheerleading 2016, så vi kommer naturligvis rundt i hele landet. Her er det altså som sagt Randers Cheerleaders i en kæmpe stor hånd. En varm velkomst til Brøndbyhallen. Ja, her kommer de sidste lige. De sidste for Randers, en kæmpe stor hånd.
Danmarksmesterskabet 2016. Inden da, så skal jeg lige præsentere de dommer, som kommer til at være dem, der bliver afgørende i dag for Danmarksmesterskabet. Fra en ende af, nu nævner jeg dem lige alle sammen, så kan vi give dem en hånd bagefter. Har vi Tora Fjell fra Norge, Martin Tus fra Slovenien, Laura Rowden fra England, Michael Sohn, han er fra Danmark, og en af hoveddommerne i dag. Britt Marx fra Norge, Tony Hodges fra USA, Vincent Max fra England, en af aftenens og dagens hoveddommer, og Rachel Pearson fra England. Giv jer alle sammen en stor hånd. Og så, mine damer og herrer, drenge og piger, skal vi stille os op. Nu skal vi nemlig have den danske nationalmelodi. Så rigtig godt imod Zacharias og Miranda. Der et yndigt land, det stormer brede bølger, nær salten Østerstrand, nær salten Østerstrand. Det bukker sig i Vakkedal, det hedder gamle Danmark, og det er Frejas sand, og det er Frejas sand. Hvor gamle Danmark skal bestå, så længe byen spejler sit op i bølgen blå, sit op i bølgen blå. Tusind tak til Zacharias og Miranda. Inden vi går i gang, så vil jeg lige overlade ordet og mikrofonen hernede på gulvet i Brøndbyhallen til Jan Rode Jensen, som er næstformand i DAF, altså Dansk-Amerikansk Fodboldforbund. Giv mig en stor hånd. Tak skal I have. Kære udøvere, familie og venner. På vegne af DAF er det en kæmpe fornøjelse at blive velkommen til DM 2016 her i Brøndbyhallen. Det er ultimativt det største cheerleading-stævne, der til dato er afholdt i Danmark. Der er nok at de seneste uger ude i klubberne for at blive klar til dagens stævne. Men det er ikke noget imod. Det er knokleri, som en gruppe af frivillige hos Rocket Cheerleaders har arbejdet hårdt på, for at vi i dag kan mødes til stævne her i Brøndbyhallen. Tak til Rocket Cheerleaders for indsatsen. Giv det lige kæmpe om. Med 1000 atleter op med 3 gange så mange familier og venner, der kommer forbi, så er det noget af en familiefest, de har fået sat på benene her i dag. DM sætter igen rekord i antal deltagere, og i forhold til sidste år, og det er en udvikling, der tegner rigtig lovende for den sport, som vi alle sammen holder så meget af. Når stævnen i dag er slut, og medaljerne er fordelt, så er der faktisk gået næsten 12 timer, fra de første starter her på morgen tidligere i dag. Tillykke og held og lykke med konkurrencerne til jer alle sammen. Ja, tusind tak. Jan Rode Jensen, næstformand i DAF. Og på den måde, så kom vi jo altså i gang med DM i cheerleading 2016. Det bliver på alle måder en helt fantastisk dag i dag. Og hvis I Brøndbyhallen, alle jer, der er tilskuere, der er kommet, venner og veninder og familie til nogle af dem, som skal konkurrere i dag, bare kan holde sådan halvdelen af det niveau, så
sådan energimæssigt, som I har vist her under indmarchen, så bliver det altså helt magisk i dag. Det er ikke et sekund i tvivl om. Det, der kommer til at ske nu, er, at vi skal klappe alle vores cheerleaders ud af Brøndbyhallen. De skal ud, de skal gøre sig klar, forberede sig, og så får vi jo ind her på gulvet til konkurrencen. Et hold af gangen. Og der skal I love mig, Brøndbyhallen, at I er lige så klar på at give en rigtig god og stor opbakning. Giv dem lige alle sammen en kæmpe stor hånd. Vores cheerleaders i dag. Som vi lige skal have ud af Brøndbyhallen. Det kan selvfølgelig godt tage lidt tid. Så giv lige det sidste jer derude. Brøndbyhallen med knapsalver. Og pigerne og drengene kan gøre sig helt klar til konkurrencen. Danmarksmesterskabet cheerleading 2016.
Dejligt sammen. We are cheerleaders. Og på den måde, så fik vi altså sat gang i Danmarksmesterskabet i cheerleading 2016 med en fantastisk indmarsch. Og må jeg bare lige endnu en gang rose alle jer tilskuere, alle jer, der er kommet i dag her i Brøndbyhallen for at hæppe. Men ikke rose jer engang, hvor det var super fedt. Jeg har aldrig nogensinde været med til Danmarksmesterskabet i cheerleading før, men jeg er allerede fuldstændig blæst bagover af energien og klapsalverne og hui. Det er simpelthen så fedt at mærke. Altså hold op. Jeg håber, vi kan holde energien, holde gejsten oppe. Vi skal være her til klokken 19, når der er præmieoverrækkelser hernede på gulvet. Lige nu, der gør vi gulvet klar, fordi nu skal vi til det, som det hele selvfølgelig drejer sig om, nemlig konkurrencen. Det er jo et Danmarksmesterskab, det her, så der er jo selvfølgelig også et konkurrenceelement. Sådan vil det jo nu engang altid være, selvom jeg allerede kan mærke, at det her det handler så meget mere end bare om konkurrence. Det handler om venskab, det handler om at dyrke noget, som man bare er simpelthen så passioneret og opslugt i. Det er simpelthen så fedt at mærke. Vi går gulvet klar, og så vender vi faktisk tilbage hernede med de allerførste, der skal konkurrere. Det er Go Angels Cheerleaders. Det gør vi om cirka 10 minutter, 11 minutters tid. Så inden da, tank lige op, put noget salve på jeres hænder. I har klappet i nærmest 30 minutter i træk nu. Så smør jeres hænder ind i noget dejlig salve eller creme, så I er klar til at give endnu mere gas, når vi vender tilbage med de første konkurrerende cheerleaders her ved Danmarksmesterskabet i cheerleading 2016. Cirka